Hej med dig. Ikke meget højt i de her støvler, jeg har. Nej. Havde I en lille klatretur? Op med flappen. Ja. Ja, jeg står lige og filmer dig lidt, skal jeg sige dig. Så du behøver ikke stå helt stille. Du troede, jeg ville tage et billede, ikke også? Så er det tid at hoppe. Det var jo det, farmor sagde. Hop så!